Nedad, vend rundt, og så fin fart tilbage med de slappeste fødder, du overhovedet kan mønstre. Træk, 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 træk. Du kan godt stoppe mere i fødderne. Det er sikkert det, du Fokus på afslappning. Det er nøglen. Træk mod rumpen, slap af og vær ligeglad. Godt, du kører selv roligt, når du er klar. Du skal lige sige det der træk. Den udkommer snart på iTunes. Okay, vi kører. Træk, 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 og træk, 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 og træk mod numsen, og slap fødder, og træk, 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 og træk, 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 bum, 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 og dum, bum, bum, og dum, bum, bum, og træk, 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 og træk, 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 træk. Yes. Skal vi lige tage dig igen, Bjarne? Så skal der være fuldstændig udkogt broccoli i de ankler der. Meget bedre, ja. Ja. Det bliver en anden dag, Bjarne. Nu skruer du op for kadencen igen. Det gør jeg. I skal bare vide, at Bjarnes bedste film, det var lige inden vi tog filmen. Okay, det er sådan set det. Kig på den. Der er et nyt job, når man træner det.